Socialismen starter i tiden med industrialisering og fremvæksten af den kapitalistiske produktionsform i 1800-tallet. Der er i denne periode blevet skabt en klasseforskel i samfundet på baggrund af urbanisering, de nye familiestrukturer og den liberalistiske tilgang til livet. Dette gør altså, at der i byerne især er en voksende forskel på rig og fattig og deres levevilkår. De forringede vilkår gjorde, at arbejderne måtte bosætte sig efter, hvor der var arbejde, og i mange tilfælde måtte de tage takke med underbetalte jobs, som kun lige gav dem mad på bordet. Det blev også almindeligt, at manden, kvinden og børnene arbejdede på de store fabrikker, der blev anlagt i de blomstrende storbyer. Som modsætning til arbejderne var arbejdsgiverne, som tjente mange penge på den billige arbejdskraft, som de kunne tillade sig at have. I takt med, at denne forskel blev tydeligere, blev der dannet bevægelser, der søgte bedre vilkår for arbejderne. Disse bevægelser var de første skridt til socialismen. Marxismen er en betegnelse for den videnskabelige socialisme, som er opkaldt efter den tyske jurist Karl Marx. Den videnskabelige socialisme er en kritik af kapitalismen og blev grundlagt af Marx og hans ven Friedrich Engels i løbet af 1800-tallet. Marx mener, at årsagen til ulighed i samfundet skulle søges i produktionsmåden, som var det materielle grundlag for samfundet. Karl Marx mente, at det industrielle samfund ville gå fra kapitalisme til kommunisme. Dette forklarede han sådan. For at begrunde den kapitalistiske udbytning af arbejdskraften, snakker Marx om merværdien. Denne går ud på, at den pris varen bliver solgt for, er større end den løn arbejderne får for at producere varen. Dette vil ifølge Marx føre til et stort skel mellem kapitalisterne, ejerne af produktionsmidler, og arbejderklassen. De stærke virksomheder ejet af arbejdsgiverne ville presse lønningerne ned, og arbejdernes levevilkår ville blive dårligere. Fattigdom og arbejdsløshed blandt arbejderne ville føre til, at virksomheder går ned, der producerer for meget, og arbejdsløsheden ville udbredes. Dette sammenbrud ville medføre en klassebevidsthed blandt arbejderne i modsætning til den forrige falske bevidsthed. Og arbejderne ville så gennem en revolution bryde det kapitalistiske samfund. Derefter ville virksomheder, jord og kapital overgå til samfundseje og senere til statseje under den socialistiske fase. Dermed ville arbejderklassen blive oprørske, og dette ville til sidst ende i kapitalismens undergang. Førhen så de deres elendige levevilkår som resultat af skæbnen, men ville nu gå imod den falske bevidsthed, kapitalisternes tanker, gennem solidarisk handling. Efter undergangen af kapitalismen skulle der i en overgangsperiode dannes et proletariatetsdiktatur. Dette var nødvendigt for at udrydde rester af falsk bevidsthed, så der ikke ville opstå en kontrarevolution. I den socialistiske fase skulle lønnen anspore arbejderne til at arbejde mere. Derfor måtte produktionsmidler være statsejet. Når ejendomsretten ville blive ophævet, ville staten visne bort, da der ikke længere var nødvendigt at beskytte de besiddende klassers interesser. Selvom udviklingen de kommende år ikke fulgte Marx' teori, var han inspirationen til det kapitalistiske samfunds funktionsmåde. Med udgangspunkt i Marx' teorier opstod en lang række socialistiske retninger. De adskilte sig fra hinanden i deres måde at ændre det kapitalistiske samfund. Man kan groft dele socialismen ind i to retninger: den revolutionære socialisme og den demokratiske socialisme. En meget central person inden for revolutionær socialisme er Vladimir Lenin. Han udbyggede Marx' teorier til den såkaldte imperialisme-teori. Lenin mente, at imperialisme var det højeste stadie af kapitalismens udvikling. Grundet dårlige investeringsmuligheder i moderlandet måtte kapitalisterne søge nye markeder i Europa. Man måtte skaffe sig kolonier. Det indebar høj profit, bedre arbejdsvilkår for den europæiske arbejderklasse, som dernæst begyndte at støtte op om regeringen. Konkurrencen om kolonier var høj, og Lenin mente, at det i sidste ende ville føre til krig, og derved kunne de tilbagestående kapitalistiske lande, som Rusland, tage ledelsen i en verdensomspændende revolution. Først skulle der etableres proletariatsdiktatur, så galt det om at omorganisere det politiske og økonomiske liv efter socialistiske tanker. Dette ville ende i en realisering af det kommunistiske samfund. Under Lenins efterfølger Josef Stalin blev man gjort opmærksom på en række problemer i socialismens fædreland. Planøkonomien skabte vækst. Væksten skete igennem en brutal undertrykkelsespolitik af diverse befolkningsgrupper og nationaliteter, som nægtede at samarbejde med styret. Det kommunistiske parti blev til et bureaukratisk undertrykkelsesinstrument, som kun havde interesse hos aktionærerne. Men
Hele forestillingen om en kommunistisk verden og stater med inspiration i marxisme og leninisme blev opløst i 1980. Nu udviklede det sig hen imod den vestlige måde at gøre det på, nemlig demokrati. Den demokratiske socialisme har sit udgangspunkt i marxismen. Her opfattes kapitalismen som et system, hvor markedskræfterne skaber ulighed i fordelingen af værdier i samfundet. Den demokratiske socialisme ser ikke udviklingen mod en skærpet klassekamp som uafvendelig. Ved hjælp af reformer, politisk og fagforeningsmæssigt arbejde, ser den nu muligheder i at afværge de negative virkninger, som det kapitalistiske har bragt med sig, og derved udjævne klasseforskelle i samfundet. Til gengæld bruges den kapitalistiske økonomiske idé. I nutiden kan man blandt andet se socialismen i den såkaldte liberalsocialisme, som John Keynes er en fremtrædende person indenfor. Denne ideologi blander de to fløje sammen og er den ideologi, som er den mest fremtrædende i Danmark. Keynes mener, at det er forkert at antage, at den økonomiske vækst fremmes ved en stor ulighed i opsparing og finanser. Han argumenterer for dette ved at påstå, at der ikke dannes vækst ved en lav forbrugstilbøjelighed, og der derfor ikke bliver bedre økonomi, hvis de rige har store opsparinger. Dette er en socialistisk tankegang, som han dog bryder ved at mene, at vi dog har brug for uligheden til at skabe den psykologiske faktor, som han kalder the money-making passion. Dette er liberalistisk tankegang, og derfor repræsenterer han socialliberalisme. Hos Chris Tilly ses en mere socialistisk tankegang. Han mener, at lighed fremmer økonomisk vækst. Dette argumenterer han blandt andet for, når han siger, at to personer med samme uddannelsesniveau arbejder mere effektivt sammen end nogen med forskellige, den såkaldte match-effekt. Desuden viser undersøgelser, at hvis man dyrker små arealer, udnyttes det bedst og gavner alle i samfundet. Dette kan ses i perspektivering til Marx, der mener, at produktionsmidlerne kommer alle i samfundet til gode.